Hej, det er min 125. Rimelig fed One Industry stafferinger. Depot, lidt gejle dims og sådan videre, så videre. Maxi stik på, det går fint. Dirt dæk, så depot, så det lyder godt. Også dip bagpå, jeg kan ikke se derfra. Dip bagpå, dip, ja, carbon, gas. Gejl. Rimelig fed, den her. Så, yeah. Skjoldene kan jeg spise dem godt i hvert fald. Så. Og så, ja. Og det er alle stel. Og 59 tons. Med kyb, forv, gaffel og bagfeder. Ja. Lækker. Og så har vi mine sovende mis her, der er bare pisse ligeglad. Yes. Mis her. Mis. Ja.